Jeg hedder Christian Sækker. Jeg er uddannet købmand. Det er den eneste uddannelse, jeg har. Jeg har gået i handelsskolen i Randers. Jeg er fra Grenå, i oprindeligt. Dengang jeg startede med Thinking Into Results, der var det sådan, at min kone sagde til mig, at det var da de mest fjollede penge, hun nogensinde synes, vi skulle bruge på det her. Og helt ærligt, jeg skal være ærlig, jeg synes jo, det var mange penge sådan for os på det tidspunkt. Men jeg kan ikke sige med det samme, at de penge, det er de bedste penge, jeg nogensinde har givet ud. Det jeg lærte i Thinking Into Results, det var, at jeg skulle tage ansvar selv, at jeg skulle sætte mig nogle mål, at jeg skulle fokusere min energi, og jeg skulle stille mig klare mål for mig selv. For hvis ikke jeg får flyttet mig først, så har jeg ingen chance for at flytte de mennesker, som jeg gerne vil arbejde sammen med. Jeg må jo indrømme, at jeg har skulle kigge dybt ind i mig selv. Og der er nogle ting, som jeg ikke kunne lide ved mig selv. Der er nogle ting, som jeg simpelthen må sige, jamen, er det dig, Christian? Er det virkelig sådan, du tænker om dig selv? Er det sådan, du føler om dig selv? Er det noget, du vil gøre noget ved? Er det noget, du kan gøre noget ved? Og det, jeg har haft af muligheder for at rette på, har jeg gjort. Så jeg er simpelthen ret lidt ind på min egen person. Så det betyder jo altså, at jeg er ikke den samme som for 2 år siden. Jeg er bestemt ikke den anden, den samme. Hvis jeg skal nævne 3 ting, som jeg er blevet bedre til, så er det at kunne sige ja første gang. At analysere lynhurtigt, for man lærer i Thinking Into Results at tage hurtige beslutninger. Måden jeg forbereder mig på er den tredje ting, det er, at jeg er meget velforberedt hver eneste gang, at jeg skal noget nyt. Nu er det jo snart ved at være 2 år siden, at jeg har været i gang, og mit liv er totalt forandret. Jeg er et helt andet sted. Jeg er så meget på vej, og det går helt forrygende. Jeg tæller i timer, og min virksomhed, da jeg startede den for 2 år siden, der var målet for banken, at jeg omsatte 50.000 timer det år. Vi nåede 110. Banken var vel tilfreds, og jeg var sådan okay med det. Sidste år, der nåede vi, altså i 2017, der nåede vi 120.000 timer, og i år, der runder vi 300.000 timer. Lige nu, der sidder jeg og laver budgetter og aftaler med folk om, at vi næste år skal have 400.000 timer. Vi går fra at have nogle små mål og ambitioner til at have nogle meget, meget, meget store mål. Jeg kan fortælle, at i løbet af måske de næste 2-3 år, der vil mine samlede virksomheder komme op over en omsætning på over 100 millioner kroner om året. Og det har jeg aldrig nogensinde haft en hverken ambition eller drøm om. Hvis det er sådan, du hele tiden venter på, at situationen skal ændre sig, så er det jo situationen, der skal ændre sig, ikke dig. Det der er i Thinking Into Results, det er, at du skal ændre dig, og du skal gøre det nu, og du skal gøre det uden forudsætninger, og du skal gøre det med en kraft og en vilje til at forandre sig, til at blive anderledes, sådan at du lykkes. For det hedder Thinking Into Results, det betyder, du bestemmer dit resultat. Så hvis du sidder og tænker lige nu her, skal jeg slippe de mange penge, eller skal jeg lade være? Så vil jeg sige, der er nogle få, der lader være, og så er der nogen, der siger ja. Og dem, der siger ja, det er dem, der får succes. Så vil du have succes med dig selv, din tilværelse, så kom i gang.